I Hotel Rudolf er der nogle ting, jeg har lyst til at undersøge. Jeg er stor fan af petitstof, altså de der små notitser, man finder ude i siden i avisen, som er skrevet af fra politiets døgnrapporter. Og hovedinspirationen til hovedkarakteren, som ligesom satte hele bogen i gang, det var en lille notits fra Rødby, hvor en kvinde var kommet kørende ned i Tyskland, op mod Puttgarden. Hun havde sat sømmet i bund, 200 km i timen, gennem billetbommene, gennem grænsebommene, lige før færgen den skulle afgå, op på færgen. Træk håndbremsen, lås alle dørene, rul alle vinduerne op, uden at betale billet eller noget som helst. Den der, og der stod ikke andet end det. Grunden til, at jeg fandt det, var jo fordi, at færgen, som jo ikke kunne smide hende af og ikke tvinge hende til at betale billet, de havde ringet til politiet, som så ventede på hende i Rødby. Derfor kom det i politirapporten. Jeg synes bare, det var sådan en fed energi. Altså, sådan en desperation og handlekraft på samme tid, det fascinerede mig. Og det var... Det gav simpelthen bare en grundlæggende essens til hovedkarakteren. Det var udgangspunktet, det var derfor, jeg startede. Det var på den lille notits der. Så det er den ene ting, jeg har haft lyst til at undersøge i Hotel Rudolf. Det er noget med den energi. Den anden side af det, som kom lidt ud af det på samme måde, det er noget, det har noget at gøre med noget irrationalitet. Altså en forestilling om, at man kan planlægge verden, og man kan planlægge livet. Og man kan have forestillinger om, hvem man er og hvilket liv man lever. Men tingene de bryder bare sammen. Altså, hele tiden. Vi kender det alle sammen med de der små bitte slip. Især i samspil med vores børn. Pludselig står vi og råber af børnene og tænker, men jeg var slet ikke sådan en mor, der råber mine børn. Hvor kom det fra? Og der er et eller andet der, men vores hang til kontrol og styring. Og at livet og relationerne og de mennesker, vi møder, bare hele tiden trækker gulvtæppet væk under os. Der var noget omkring det, som jeg havde lyst til at tale om. Og så med den der karakter, med det drive, som hun har haft det der. Bare køre gennem bommene ind på færgen for helvede, mand. Historien kunne godt have foregået andre steder. Det var faktisk planen, at jeg skulle have hende over i masken. Og det er et eller andet med det der fuldstændig flade landskab, som ser helt uskyldigt ud. Og hvis man jogger det forkerte sted, så bliver man bare suget ned. Så er det bundløst. Altså, det ville jeg gerne have hende derovre. Men så skulle hun jo være 3 dage i Korsør, fordi hun skulle op og besøge sin mors gravsten. Og så lavede jeg research, tog jeg op på Hotel Rudolf, som ligger i Korsør. Nu hedder det godt nok noget andet, men da jeg tog det op, så hed det Hotel Rudolf. Og jeg blev så fascineret af det sted. Altså, det var en hel verden, der åbnede sig. Så jeg blev simpelthen nødt til at lade hende blive boende der. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at når man har læst Hotel Rudolf, at man tager universet og karaktererne med sig. At det lever og bliver ligesom ved med at være noget, man kan blive lidt inspireret af, spejle sig i, undres over. Men at det lever hos en, når man lukker bogen. Det kunne jeg godt tænke mig. Altså sådan har installeret et univers ind i læseren. Det kunne jeg godt tænke mig. Det kunne være fedt.